Hej alle sammen. Jeg er blevet spurgt, om jeg ikke kunne have lyst til at fortælle lidt om, hvorfor jeg har valgt at stoppe med at ryge. I dag er jeg 27 år, og jeg har været stoppet med at ryge i cirka 5 år. Jeg har valgt at stoppe med at ryge i sin tid, fordi at jeg til sidst ikke kunne finde andet end ulemper ved at ryge. Jeg synes, at det var ulækkert. Jeg følte mig aldrig sådan helt frisk. Jeg synes, at alle de ting, som jeg gjorde for min krop og for min sundhed, på en eller anden måde var lidt spildt, fordi jeg blev ved med at ryge. Og så var jeg egentlig også bare træt af at være afhængig. Jeg synes, det var irriterende, at jeg på en eller anden måde skulle tvinge mig selv udenfor om vinteren, hvis der for eksempel var rygeforbud de steder, hvor jeg var. At jeg skulle stå og fryse, fordi at jeg ville ryge. Det gav slet ikke nogen mening for mig. Og derfor så besluttede jeg mig simpelthen for, med tanke på, at jeg også skulle til at være gravid igen, at jeg ville stoppe med at ryge. For evigt. Og altså jeg havde sådan prøvet at stoppe i perioder, men det var bare perioder. Og den her gang, der besluttede jeg mig for, at nu skulle det bare være slut for evigt. Og ja, jeg har været røgfri i 5 år eller sådan noget nu. Det jeg gjorde, det var, at jeg sagde til mig selv, nu tager du en kold tyrker, og så kan det godt være, det er virkelig, virkelig irriterende i noget tid, men det bliver bedre i længden. Og det bliver også nødt til at holde fast i, fordi det var sgu ikke sjovt i starten, det var det ikke. Den første uge var rigtig hård, synes jeg. Men efter det, så kunne jeg bare begynde at mærke alt det gode, det gjorde for min krop, at jeg var stoppet. Og i dag er jeg simpelthen så glad for, at jeg sparkede mig selv i røven, fordi mit liv er så meget bedre uden kriller i halsen og dårlig kondi, fordi at jeg har røget og sådan nogle ting. Og så kan jeg også rigtig, rigtig godt lide at give det videre til mine børn, at man passer på sig selv, at man passer på sin krop. Og det vil jeg forhåbentlig blive ved med at gøre altid. Jeg håber, det hjælper nogen derude.